Hos SoWorks er vi optaget af at gøre organisationer i stand til at skabe resultater i særklasse i det nye paradigme, vi lever i dag. Vi arbejder individuelt med ledere, med teams og hele organisationen i strategiske udviklingsprojekter. Der er en kraftigere betoning, end der nogensinde har været af lederens menneskelige kvaliteter, blandt andet fordi man ser den velfungerende leder, den gode personlighed med integritet, lederen, der hviler i sig selv, virker tillidsvækkende osv., som et resultat, eller som det, der leder til mere nøgterne forretningsmæssige resultater. Hvis vi gerne vil skabe markant bedre resultater i dag, som er et must, så må vi retænke og transcendere den tænkning, som har skabt de problemer, vi står i nu. Fordi den gamle tænkning kan ikke ligesom hjælpe os forbi de problemer, som verden konfronterer i dag. Og der taler vi slet ikke bare CSR eller bæredygtighed, men vi taler også indre bæredygtighed. At en leder skal i dag være bevidst om, hvor er det vedkommende leder ud fra, i stedet for det mere at pushe nogen til det. Ikke? Så det er meget, meget vigtigt det her med det autentiske, sjælefulde lederskab. Så man er nødt til at være en radikal anden måde at tænke på ledelse på. Der er brug for at have rollemodeller. Vi har brug for visionære ledere. Derfor er det fantastisk at komme på et kursus, der handler om, hvordan man ligesom får lyttet mere til sin omverden, bliver mere visionær, får sin sjæl med i det, som man foretager sig, og bruger tiden på det. Er du tro mod det, der er vigtigt for dig? Vil I kunne opnå samme resultater uden en titel? Uden sanktionsmuligheder? En bevidsthed, en skarphed om, at mine resultater er et resultat af de mennesker, som er med i det her. Og vi er et hele. Hvordan er det, vi behandler andre mennesker med vores sprog? Er det frygtbaseret, eller er det tillidsbaseret? Så at være inspirerende som leder handler om at lede ud fra sit mest autentiske ståsted. Der, hvor den højeste inspiration bor. Hun er oprigtig, og så oprigtig troende på det her potentiale, at det forpligter allerede i samtalen, allerede ved den måde, som fremstår på. Nærvær er ikke at stige hinanden grænseløst ind i øjnene og være enormt nærværende til lyttelyde. Nærvær kan også være at gå til hinanden. Der har været plads til alle. Vi har lært multidimensionelt møde med folk. Det har været så fantastisk. Der er brug for ledere, som er purpose-drevne, modige rollemodeller og til at skabe markant bedre resultater i den verden, vi lever i dag. Soul Leader for Tartas, det er det hele menneske. Og Soul Leadership for mig, det er at være i stand til at forløse potentiale gennem inspiration. Leadership kommer ud af det indoeuropæiske ord life, der betyder at gå forud, at krydse en tærskel eller dø. Der er noget storslået i sandt lederskab, og der er brug for ledere, der tør gå forud. Velkommen til SoWorks.